jeg synes, det er vildt, den ild, jeg har mødt i nogle af de unge kvinder, der er her. Ikke den der ynk, de har behov for, men mere sådan, hey, det er fandme ikke i orden, når det er sådan her, og lad os gøre noget ved det, og lad os gøre noget ved det sammen. Helt fantastisk at se, at de er altså et land, der kan og vil, og det er fedt at få lov til at give sin støtte til noget, der virkelig ændrer nogle ting.